Vi vil gerne holde en juletale til nationen. Kulturdronningens juletale, kunne vi kalde Åh oh, ja. <laughs> ja, ja. Får det til at ske? Kære Kirsten Birgit, som vi jo alle sammen ved, så er du en af Frederiksbergs helt store borgere. Særligt når det kommer til at repræsentere vores stolte gamle kommune, så må man jo sige, at vi har haft Umodelig stor glæde af dig igennem årene. For på mange måder er du jo indbegrebet af det særlige Frederiksbergske. Den særlige Frederiksbergske ånd, som jeg ved, vi begge to værdsætter utrolig højt. Og her tænker jeg selvfølgelig først og fremmest på din evne til at holde til højre. Nogle gange måske også din evne til at holde lidt for langt til højre efter min smag. Det var man sige. Men naturligvis også din ordentlighed og din rettidige omhu, som jo er nogle af vores kerneværdier her i vores dejlige, grønne kommune. Når det er sagt, så er du jo i princippet også en af vores allerstørste skatteydere. Og når jeg siger i princippet, Kirsten, så ved vi jo begge to godt, hvad det drejer sig om. Uh. Altså dit forhold til skatteforvaltningen, som indimellem har haft sit hyr med dig. Men det er jo desværre ikke længere mit problem. Det overtager Michael og Gentofte, hvor du nu har valgt og bosætte dig. Og jeg er jo heller ikke længere borgmester her i kommunen fra 1. januar. Og jeg forstår dig egentlig godt. En socialdemokrat, som helt sikkert vil kontrollere din affaldssortering, det lyder ikke sønderligt tillokkende. Nu kaster jeg borgmesterkæden i armen på en ja, socialdemokrat. Men jeg udfører også min sidste vigtige gerning ved at skrive det her afslutsbrev til dig. Tak for din tid på Frederiksberg, og held og lykke. Med venlig hilsen, Simon Arkesen. Jeg skulle uh, overbringe den her fra uh, Simon. Nå, ja, ja ja. Tak skal du have. Og hvad siger du? Er jeg klippet her? Cirka? Og hvad med den her? den er i gang? Godt. Sometimes it is hard to be a woman. Sådan sang Tammy Wynette i 1968. Og nok er ordene gamle, men aldrig har de føltes så aktuelle. Det er svært at være kvinde i vores dag. Vi lever i en syg kultur. Vi er forfulgt og har ingen rettigheder. Og når jeg går alene hjem en mørk aften, så sender jeg en sms-besked til alle i min telefonbog om, at jeg er kommet sikkert hjem. Det kan næppe være gået nogens næse forbi, at sæderne er i forfald, og at tiderne skifter, og vandet løber gennem åen, og historiens vingesus basker hen over den koporlige drømte, der er kulturen i Danmark. For ganske vist har det herrens år 2021 budt på, på mange store ting. Kongressen. Angrebet på kongressen. Operation Donhammer, hvor Danmark hjalp NSA med at spionere på vores nabolande. Kabuls kollaps. Christian Eriksens kollaps, DF's kollaps, Messersmiths skalten og valden med felten og melden, Ulfs exit fra revyen, Barbara Bertelsen kom på menuen, Dune-filmen var lang, Alec Baldwin sagde bang, Joe Bidens digter var sort, og Paul Slytter gik bort. Ja, der er mange store emner, som de danske medier kunne behandle, men der er én ting, vi allerhelst vil tale om, nemlig os selv for vi finder os ikke i sexchikaner Ja, undskyld, jeg citerer Shubi Dua, som jo har vist sig at være krænkere, fordi de sang, at de varme lande er noget lort, og på den måde blot at mange danskere hverken forstår ioni eller karikatur. Men inden vi lægger de liderlige klovne, der har fyldt mediemanesien i år, inden vi kigger på de liderlige klovne, der har fyldt mediemanation i år, så bliver vi nødt til at snakke om kultur i en bredere forstand. For lige nu lever vi under et socialdemokratisk regime i Danmark. Ja, også her i kommunen går bedre det. Og vi giver jo, det giver jo kulturen enormt trænge kår. I midten af 90'erne sad Jytte Hilden som socialdemokratisk kulturminister, og ved I godt, hvem den næste socialdemokrat på taburetten var? Tænk lige efter en gang fra 1996. Hvornår kom så den næste? Det skal jeg sige, at ja. 2019, det er næsten et kvart århundrede, hvor Socialdemokraterne tid ikke har givet en skid for kulturen i Danmark. Og i 2019 satte de så Joy Monsen på posten og beviste dermed, at de stadigvæk ikke giver en skid for den. God kultur skal prioritere, så koster penge. Men hvis der er noget, vi har lært gennem lockdown efter lockdown, så er det det, at danskerne er glade, så længe der sidder to semikendte ved et klaver og synger royalty free sange fra højskolesangbogen. Det er billigt at producere, og det sætter flueben ved kultur. Og fordi jeg alle var lænket til deres hjem, ja, så nåede det ud til omtrent 1 milliarder Danmarks borgere. Mange mener, og at formålet med en kulturpolitik er, at alle skal opleve og deltage i kulturlivet. Men har I mødt alle? Tro mig, vi vil ikke have alle ind på vores kulturinstitutioner. Kender I Simon Talbot? Han er komiker, og jeg sætter det i gåseøjne, fordi i min optik, så skal en komiker være morsom. Og det er han ikke. Når vi taler kultur, så er der én ting, som vi det gode selskab ikke tør i tale sætte. Nemlig det elitære det er demokratisk om I vil. Det er det, der gør, at kultur er kultur, modsat sport. Det er derfor, vi alle sammen føler, at der er mere kultur over et maleri af Caravaggio eller en Ari af Richard Wagner, end over klappepulser i Viborg og Håndboldal. Klasse, finesse, koder, traditioner, kostumer. Det er elitært, og vi kan godt lide, at det er elitært. Vi kender følelsen af at sidde til en klassisk koncert og finde en nærmest beskidt nydelse i ikke at klappe mellem satserne. Vi kan endda lige at føle os hævet over de to tober, der rent faktisk kom til at klappe. så nogle fjolser. Men i årene og tigerne har vi fået indpisket god protestantisk skam over at kunne disse kode. Over at kunne begå os i den gode kultursletteret. Skam der, sagde Anders få og kaldte det smagsdommeri. Skam der, sagde Mette Frederiksen og tændte for en håndboldkamp og et fortærsket 80'er hit. Og mellem de to, ja, der var Lars Løkke. Og han sagde jo ikke så meget om kulturen. God kunst kan være svært tilgængelig. Og så er det jo nogle gange lettere for folk som Mette Frederiksen at sige, at rønnebærerne er syge sure. Og så bliver de jo pludselig sure, ikke med det, Rønnebærerne. Men vi har brug for god kunst, for ellers så giver det plads til idioterne på kunstakademiet, der prøver at lære os, at vi skal smide buster i vandet. Og her mener jeg ikke buster ord i Mortensen, selvom årets overflødige genindspilning af børneklassikeren efter min mening godt kunne tåle en rematerialisering uden Linda P. og Joey Murray. Men lad os bevæge os fra filmens lærer til tv skærm og tage fat om Nellens rod. For ligesom omegnsbanken samlede de sørgelige stumper Ulla Jacobsen op efter Korsbæk Bank, måtte Discovery Plus samle resterne af TV2's forliste dokumentar op og lave dette års basker af tre timer lang kvindeportræt, der både var vedkommende og gribende. Så det var altså ikke Margrethe den Første. Hvad er det så for en historie, der skulle tage tre timer at berette? Tre timer. Jeg mener om, at Stanley Kubrick formåede at gå fra menneskeartens opståen hen over hele vores civilisation og frem til fødslen af en helt ny art på bare to timer. Men det skulle altså tage 11 kvinder tre timer at fremlægge en relativt simpel sag. Og hvis man følger den logik, ja, så ville der have taget en kvinde 33 timer at komme til sagen. Herre Jemini. Sagen er i al sin enkelhed, at cheferne på TV2 har taget sig lidt for godt af kvigerne på kvætåret. Et tag selv af unge praktikanter, hvor cheferne i blå skjorter lod deres slikstokke gå på omgang til julefrokosten, så de unge kvinder følte sig presset. Presset op af en væg, presset op af en håndvask, presset ned i en madras med en klam hånd i nakken. Ja, jeg har selv arbejdet på TV2, og jeg kan svare på spørgsmålene. Var der en dårlig kultur på TV2? Yes. Var der dårlig dømmekraft i ledelsen? Yes. Var der en tv-vært med et æggeformet hoved, der tog for sig af retterne? Yes. TV2 er således blevet vores allesammens sønnebog, som vi ro og mag kan enes om at være forarvet over, mens vi stadig har vores eget og egne selvbilleder intakte. I'm starting with the man in the mirror. Jeg undskylder jeg nu, citerer Michael Jackson, som jo også viser at være en krænker, men det er nu engang lettere at få øje på splinten i sit broders øjne, øje end bjælken i sit eget. Og det er tydeligt, at mændene på TV2 var nogle svin. Og de er forfærdelige ting, der er sket på den station, men guderne skal vide, at vi havde det sjovt. Der var en pionerånd og en villighed, en festkultur og en drukkultur. Og den slags holder vi ud i strakt arm i vore dage, medmindre den altså kommer fra Thomas Winterberg og vinder Oscar. Men vi havde det knæme sjovt, selvom jeg kan forstå på debatten i 2021, at det havde vi slet ikke. Der er blevet travlt ved håndvasken, skal jeg love for. Og nu hvor klapjagten for alvor er gået ind på de mandlige chefer. Og nu er klapjagten for alvor gået ind på de mandlige chefer. For de skal straffes. Vi påstår, at det handler om kulturen. Men bag denne pæne facade, der sitter de blottede tænder. For vi kan blugte blod. Kan vi ikke også. Vi vil se hovederne rulle, ved vi ikke. Vi vil have alle mændene op på skafottet og se dem spralde, mens de hænger der i strikken men det hele handler om at ændre kulturen. Den retfærdighed, der pladeres for, ligner i nogen grad en hævntørst. Vi vil straffe krænkerne under dække af at ville ændre kulturen. For hvis det rent faktisk er kulturen, der er på anklagebænken, så er de grisede chefer vel også dens offer. Er de ikke Tyk lige på den? Det var egentlig min plan at være iført en crop top i dag. Men jeg fik det simpelthen for George Floyd-agtigt, fordi den var alt for stram. Men tanken var god, for jeg vil gerne møde alle de udskammede i øjenhøjde. Og derfor tilbyder jeg en holdens regning til de skadelige krænkere. De har det sgu ikke nemt. Uanset hvad må man synes om dem, så er det ikke sjovt at være en gris i 2021. Vi er i gang med den store oprydning i kulturen. Og hvad er det så for en fremtid, vi skal kigge ind i? for at bruge en af Mettes ulidelige første udtryk. Jo, det er en fremtid med de korrekte værdier. Men hvordan får man en fremtid til at se attraktiv ud for alle? Kære feminister og alle tænkelige køn, der har I fejlet. Kløften mellem jer og jeres modstandere bliver dybere, og hvis der skal bygges en bro, så er det jer, der skal bygge den. Under broen sidder nemlig trollene, også nogle af mine trolde, og brokker sig, for de vil ikke have broen i deres egen baghave. Sådan er vi danskere jo. I er gode til at forklare, hvad vi skal ændre verden fra, men knap så gode til at forklare, hvor vi skal ændre verden til. Og så kan det jo godt være svært at få folk ombord i sit projekt. Da man skulle lokke sultne europæere til det forjættede land, Amerika, solgte man den på ideen om, at gaderne flød med mælk og honning. I prøver at sælge den moderne mand, og hans storbær med plakat på værkstedet skal ned, hans julefugle skal renses for alt sjovt, og han skal generelt passe på hele tiden, og Gud nåede og trøste ham, hvis han kommer til at bruge et forkert pronomen. I formår altså at få jeres utopier til at lyde som et dystopier eller det der er endnu værre, lektier. Og nu hvor I unge feminister har fejlet jer, ja, så bliver det jo også bødmods som vi nedladende kalder os i jeres inkluderende kultur, som må gå ind og rydde op efter jer. Vise jer, hvordan man tager ansvar for sine planer, og ikke bare siger en om gratis omgang plader om, hvor, ja, hvor meget vand, der skal til at producere en avocado, eller hvad ved jeg. Det tager nemlig tid at bygge et samfund, og det kræver en masse kærlighed, også til skyldnerne. Bare spørg den vidunderlige nære Desmond Tutu om det. Og derfor vil jeg nu komme med førnævnte håndsrækning til krænkerne. Hej krænker. Du ved selv, hvem du er. Ja, det gør vi andre jo sådan set også, fordi vi lever i et stikker samfund. Men moderne øh, krænkere kan sådan set slet ikke gå i fred. Og derfor så har jeg lavet birgit -fonden, som har til formål at skabe et safe space, hvor alle de mænd, der er gået og været træls igennem en længere periode, kan få et pusterum fra den brændende platform. Det handler om at give krænkerne et fristad hvor de kan hvile sig mellem deres optrædener i gabestokken, inden de andre skal være killingen i faste og ham med køllen i deres squid game-lignende virkelighed. I krænkernes hjem vil vi hver aften sikre, at alle de dygtige chefer går i seng i ordentlig tid, deres egen seng vel at mærke, og sørger for, at de sover med hænderne over oven på dynen. Og vi vil spænde Michael Dyrby fast til sengen faktisk, for ellers så smutter han bare ud og gemmer sig, og så er der ingen, der kan finde ham. Og vi var også kørende en række kurser, for eksempel styr din brændert, du er en voksen mand, og tungen bor i munden, ikke i øret, og ikke mindst find en på dit eget løntrin. I weekenden vil der også være en slags støttegrupper hvor mænd ganske anonymt kan lære at blive en bedre version af sig selv og Jeppe Kofod. Bare roligt, du behøver ikke at komme, for folk har åbenbart glemt, at du under påskud er ville tale Venezuela, men en, en 15-årig STU kursist kom til at jage den op i en i stedet for. Ups, nu kommer jeg fast til at nævne det igen. For uden dyrby, så har vi også Jastorf, Jens Skorbo og hans tredje ben, og så har vi Peter Aalbæk, og Morten Østergaard og hele den radikale folketingsgruppe faktisk. Ja, vi bliver så gar nødt til at bygge en rampe, så en unavngiven radikal krænker også kan finde vej. Jeg vil ikke komme ind på, hvem der taler om, men det er en, der er enormt irriterende at høre på. Og for nylig har han altså Karter også udtrykt ønske om at være med, men det kommer aldrig til at ske, for han er for dum og for rapkæftet, og jeg vil ikke kneppe ham, eller har en tur på hans flyvende tæppe, som han kalder det med henvisning til det vævede persertæppe, og en han brystboring, han render rundt med. Hvis kulturen for alvor skal ændres, så skal man jo som bekendt starte med sig selv, og lade ham, der er uden skyld, kaste den første sten. Og jeg har tænkt, og jeg har reflekteret over meget faktisk, over min egen position i verden. Hvor er jeg egentlig selv? Skal jeg aktivt gøre noget for at flytte mig? Og netop derfor har jeg besluttet mig for at flytte til Gentofte, som også Simon nævnte for lidt siden. Tiden er løbet fra det Frederiksberg, du kender. Så nu sender jeg fra den her synkende skude, der er Frederiksberg Rådhus, og præcis som fregatten Esbjerg Snare, så er dette hus også snart overrendt af pirater, der vil tage andre menneskers penge uden selv at arbejde for dem. Og det skulle overgå mig og Frederiksberg. Når du om føjetid går rundt om træet og lovpriser en 2000 år gammel mellemleder, der ikke havde en eneste kvinde blandt sine 12 ansatte og lod en lud vaske sine fødder René fredensborg så husk, at han måske også var krænker, men at sagerne om ham blot ikke er kommet frem endnu. Når de kommer for en dag, så skal han også knuses og smadres, så vi sammen kan huske hans budskab om tilgivelse og næste kærlighed. Måske er det store spørgsmål, vi bliver nødt til at stille hinanden. Kan vi ændre verden, uden at miste vores gode humør? Nej, det kan vi ikke. Lev med det. Nu ville jeg jo gerne have haft DR's pikor til at komme og synge, men de er desværre alle sammen indlagt med posttraumatisk stresssyndrom. Så det bliver der ikke noget af. Glædelig jul. Så Rasmus, nu vil jeg gerne ud og trække det sidste Frederiksbergske luft. Ja, tak. Uha. Vi går bare herud på. Ja. Så. Kæt om. Godt, Kirsten. Du vil gå med mig ud. Ja, ja. Hvad? Hvad så nu, Kirsten? Ja, nu har jeg jo bestilt Bremen Teater fra den 25. februar. Jeg har premiere på et nyt nyhedskoncept, jeg har fundet ud af. At folk de gider ikke sidde derhjemme og se nyheder i ro og mad i deres lasede gamle tøj. de vil tage pænt tøj på og få en babysitter, og børnet passe. og så tager en taxa ind til byen og sidder i en teatersal og høre mig fremlægge EU-stof. Det er fremtiden. Ja, man kan købe billetter ind på den korte live.dk. Du er selvfølgelig med i forestillingen. Nå. No. Nå, no. fedt. Altså, du kan altså købe billetter ind på den korte live.dk. Jamen sagde du ikke, jeg skulle være med i forestillingen? Jo, jo, men det er bare, hvis nogen spørger, hvor de kan købe ah, billetter. ja, yes, okay. Yeah. Den Ja, jeg kalder forestillingen den korte live. Og det der er en god idé. Ja. ja. jeg kalder ja. faktisk forestillingen den korte live on stage. Ja. Og så kommer jeg også til Odense og Aarhus no. og Aalborg. Pff. Aalborg? Ja, Aalborg okay. nu, ja, det er, noget ja. nyt. Ja, det er langt væk. Ja. Men hvorfor skal jeg gå ind og købe ja, billetter? eller hvad? Du er... Ha? Gud. Så havde Simon alligevel arrangeret noget til mig. Spil mig ud af Frederiksberg så.